vildt. Altså når man kun lige hopper ind i videoen, og ikke var en del af processen, så kan man bare tænke, hvordan kan det der være en hård dag? Ja, så er vi klar til endnu en dag. Til at starte med, der er det lige mig og Nord, der er her. Mens Nadia, hun lige tager sig af sin gravide mause og sørger for, at hun lige får slappet lidt af. Jeg er i gang med at få lavet det, der skal ligge hernede, fordi der er alle de her rør her, og det er blandt andet her, varmen kommer ud. Og så er der også en vandvarmer herover. Og man siger, i stedet for at vi bare har den samme højde hele stedet, som vi skal bruge for at kunne bære sengen, så gad vi godt, at der er noget opbevaring hernede også. Så jeg laver en hylde her, som går op, hvor der kan være en lille kasse, man kan have noget opbevaring inde i hjørnet. Sådan der. Dejligt over. Ej, hvor bliver det godt, skat! Så den her del, der er her. Ja. Jeg havde egentlig først tænkt mig, at der skulle bare sættes foran her. Ja. Og så der var åbent her. Okay. Og så samme hernede. Så den gik ligesom sådan. Og det var. Men man kunne jo også lukke den til hele vejen her, så den ligesom fik en afslutning her. Og så have en plade her, du kunne løfte. Altså det tror jeg bliver noget juks. Ja. Faktisk, fordi du skal jo tænke på, at sengen er jo her eller et eller andet. Så sådan, hvis du skal åbne noget, det bliver noget juks, tror jeg. Godt tænkt. Det er nok bedre, det er sådan her, tror jeg. Jamen, jeg tænker ikke, at jeg vil have en. Så vil jeg bare have den åben her. Okay, ja. Ligesom der er åbent Ja, her. det er nok fordi, at hos mig er der lukket, men det giver jo faktisk mere mening, at det er åbent. Både vægtmæssigt, men det giver også mere mening, at det er åbent i forhold til, at jeg vil gerne, at børnene kan se deres legetøj. Vi havde jo snakket om, når vi så kørte, hvad der så ville ske, ikke? Og jeg gider nemlig ikke at have børnelås på, fordi jeg ved, at børnene selv kan gå ind og tage legetøj. Ja. Det er mega vigtigt for mig, så vil jeg hellere have hylder med kasser, og så sådan en snor ind, som de kan hive ned, og så det vil jeg hellere så. Men altså, så skal bagvæggen jo males. Ja, det tror jeg, vi bliver nødt til. Det er meningen, at hver hjørne skal have det der skal skyde sengen op, ikke? Er det ikke det, der er meningen? Jo. Okay. Så de skal... Som jeg forstår det, vil du male dem her, hvorefter du så vil skære hul til dem. Okay. Ja. Og hvor, altså i din tanke lige nu, hvor tror du så, de skal være henne? Fordi jeg kan godt se pladsen hernede, men jeg kan ikke lige se pladsen hernede. Hvor kan du se pladsen hernede? Men altså hernede, der har du jo ikke noget i det hjørne, for eksempel derovre, og det har du heller ikke i det hjørne derovre. Men her har du jo stolper i hver hjørne. Men jeg tænkte, det var meget fint, de stod op ad stolperne. Det tror jeg bestemt også, at de kommer til. Altså, det er da også meget fint. Men der skal jo bare gøres plads til det. Ja. Der er hul i malingen. Ja, det er der. Kan I lide, om der er hul i malingen? Nej, det er fordi vi lige har flyttet, det er fordi vi lige har fjernet dem. Så du har ret, det her det skal dækkes. Den løfter sig. Ja. Jeg skal til at i gang med at male alle kommodernes sider. Så vi kan få den skruet sammen og gjort den færdig.
I den her uge kommer vi til at have en del ventetid. Jeg har bestilt de der ting, der skal hæve sengen, og så har jeg bestilt greb til lågerne og betræk til sofaen. Og det bliver vi jo nødt til at vente på at blive leveret. Og vi har faktisk ikke så meget, vi kan lave i mellemtiden. Vi turde ikke bestille de der hæve ting til sengen, før vi havde bygget kommoden. Og ligesom set, om det kunne lade sig gøre. Så nu står vi lidt i en venteposition. Jeg ved faktisk ikke lige helt, hvad jeg skal lave. Jeg har jo taget herud med Nord alene. Og har lige malet det der, som jeg sagde, jeg skulle male. Og så nu står jeg lige lidt. Jeg kan faktisk ikke huske, hvad Nicolaj ellers sagde, jeg skulle lave. Så er vi klar med dag nummer... Ja, det gør jeg, fordi jeg ikke lige kunne huske, hvad dag vi var nået til. I går fik jeg ligesom lavet hylder herinde. Er man i gang med at sande, hvis man ikke lige hører noget med Sandman? Den, der ligesom skal være herinde imellem. Og grunden til, at vi bygger dem her, det er simpelthen for at få stabilitet. Hvis jeg tager sammenligningen her, hvordan den ligesom er, når jeg sætter dem her. Se, hvis jeg bare trykker her, hvor meget det rykker sig. Jeg skal til at samle sofaen nu, for vi har lige fået betrækket til hønerne hjem. Og inden jeg kan betrække dem, så bliver jeg simpelthen nødt til at skrue pladen fast igen. Shit, de er dog de der skruer der. Det skal vi til det. Så skal jeg åbne nogle pakker. Jeg tror, vi bestiller for lidt. Nå, det må vi se på. Nå. Hvad er der så i den sidste? Jeg er så forvirret over alt det, vi har købt. Nå. Måske der kun en lang, men det ikke er en lang i ryggen. Ved du hvad? Nu går vi i gang. Og så tage som det kommer. Vi har købt sådan nogle betræk til sofaen her. Og det var egentlig ikke det, jeg gerne ville have, men for jeg ville gerne betrække det selv, men det blev bare åndssvagt dyrt. Og så kommer vi til at snakke om noget andet, der er ret smart ved den her. Det er, at de kan tages af, og så kan de vaskes. Og det er ret genialt med børn. Her med, som man kan klips fast på den anden side, ligesom holde det fast. Nu tror jeg bare lige, at jeg kigger på, hvordan det ser ud, så kan vi altså rette det til. Det var det, jeg ville sige. Trust the process, trust the process. Altså for det første er det ikke den farve, jeg gerne vil have. Jeg ville gerne have haft en meget mørkere farve. Jeg er heller ikke super vild med stoffet, men det er dog til at leve med. Jeg tror faktisk, vi bliver nødt til at sende det tilbage. Nå, the show must go on. Jeg kan ikke sidde her hele dagen. Det bliver da meget flot, tror du ikke det? Jo. Det er bare ikke en rigtig min dag i dag. Pis. Jeg tror sgu, de er for lange. Helt forkerte mål. De her. De er cirka 5 cm for brede. Og så har vi fået dem her på. Og hvis jeg skal være helt ærlig, så synes jeg fandme det er grimt. Vores Skyder kalder vi dem. Actuators, som er kommet hjem, dem som skal gøre, at sengen kan hæve og sænke. Og dem har vi jo ligesom brugt målene til for at kunne vide, hvor høj kommoden skulle være.
var det jo meningen, at den her del skulle flugte med den her. For det lige nu kommer sengen til at hvile herop, i stedet for nede på kommunen, som det hele tiden har været meningen. Man kan godt købe den i en mindre størrelse, men det betyder også, at den kommer mindre højt op, og vi er faktisk ret tilfredse med både højden på kommunen, og hvor højt vi gerne vil have den op. Så der er ikke lige nogen af tingene, vi er villige til at gå på kompromis med. Det er lidt problematisk, fordi vi bliver nødt til at gå på kompromis. Det er lidt ærgerligt, for vi havde talt om fra start af, at bestille dem her først, så vi vidste, hvor høj kommunen skulle være ud fra det. Men vi har faktisk været lidt i tvivl om, det overhovedet kunne lade sig gøre at bygge den her hæveseng. Så vi var sådan, okay, så må vi bygge kommunen først, se om det kan lade sig gøre, og så bestille dem. Så det har vi gjort, og det bider os lidt i røven lige nu, og vi er lidt irriteret over det faktisk. Fordi det du synes, der er lidt besværligt lige nu, det er, at vi både har fundet kasser, der passer til, og du har skåret ting, der passer til, og du har malet dem, og du er egentlig klar til at samle den her lorte kommode. Men du har jo egentlig ikke sat dem her fast, så kunne man ikke bare sætte sådan nogle her, af de her, altså oven på hinanden, og gøre den det højere, så du egentlig ikke skal lave noget struktur nedunder, men at vi bare får hævet selve denne her del. Og lige nu er din idé, at vi skal have noget wire, der går ned under. Og jeg tror bare, det bliver noget juks. Både fordi, at når den kommer op, så skal den her, så kommer den til at ryge en tand ind. Hvordan ryger den så ud igen af sig selv, når den går ned? Den ryger ud af sig selv? Ja, altså der er jo et hak ind her. Jeg er ikke sikker på at forstå din... Den kommer jo til at flyve op. Ja. Denne her, den kommer til at sidde løst. Det vil sige, når den kører ned igen, for den kører den så ud over her, eller kommer den bare til at stoppe. Hvor den kører ud over der? Ja. Men det var det med, at hver gang vi gør et eller andet, så synes jeg, så bliver den bare lige lidt højere, ikke? Og så det jo bare... Men kunne det give mening at sætte dem fast i hjørnerne til at starte med? Og ligesom stabilisere den og sådan noget. Og så lægge sengen ovenpå og finde ud af, når vi har samlet dem, hvor høj skal kommoden så være derfra. Ja. Lige nu synes jeg godt nok, den er irriterende. Det er den også. Men det ville være nice ikke at skulle bygge hele kommoden op. Man skulle købe den der først. Ja, næste gang vi skal bygge sådan en seng, så køber vi dem først. Så vi ved præcis. Jeg ved ikke, hvorfor vi troede, at en kommode ikke... Altså, jeg ved ikke, hvorfor vi troede, det ikke kunne lade sig gøre. For så at bygge kommoden og tænke, det er nok den rigtige løsning. Den står allerede ret stabilt, hva'? Så er der kommet forlængerne på her. Vi sætter ned de her små klodser, vi har bygget, så de står lige. Og så kommer vi til at sætte dem op bag, så den sidder fast op af dem, der er her. Kommer vi til at finde nogle slåbeslag, der ligesom kan sætte dem fast her. Og i det, der kommer ovenpå, en plade, der kommer ovenpå, kommer vi til at skære et hul, så den kan være her. Fordi så kan den her egentlig ikke rykke sig overhovedet af planen, og så kan man ligge på sengen direkte her. Det er vildt. Altså når man kun lige hopper ind i videoen, og ikke har en del af processen, så kan man godt tænke, virkelig, hvordan kan det der være en hård dag? Ja. Altså, er det ikke bare lige? Men vi har virkelig brugt meget tid på at finde ud af, hvad vi lige skulle gøre, fordi vi havde jo bygget hele kommunen.
Og det var meningen, at den skulle hvile på kommoden. Så det der med, at den lige pludselig bare er 10 cm over. Ja, Nu har vi gjort det, Nico. 5. gang. Jeg tror det var tredje, hvis jeg skulle være helt Oj! Så har vi fået sat alle 4 hjørner fast. Alle actuators står nu fuldstændig stabilt. Forhåbentlig også sådan lodrette, hvad jeg skal sige, i vinkel. Så nu det vi gør, det er, at vi tager ledningerne fra alle actuators og forbinder med hinanden, for at så samle det i skabet, der er lige